Jeg vil gerne anbefale et værk af Thomas Boberg, der hedder Hesteæderne. Og titlen i sig selv giver det måske meget godt, men hvis man er glad for ord, og hvis man er glad for poesi, så er man i hvert fald helt klart lovet nogle virkelig syrede billeder, og meget, der er overladt til fantasien. Den har jeg selv brugt rigtig meget, når jeg har været på bare bund i, hvad jeg skulle skrive om, eller ja, det er egentlig kun skrive om, men også den visuelle linje, og du ved, det er fedt. Det skal man bare læse.